Vi har læst Turmand i Dan Ryder. Kæmpe ros. Ja, altså. På køk. Grøn Sport. Heineken. Den har jeg faktisk ikke prøvet nu. Det er sgu i orden. Det er fandme i orden, mand. Hold kæft, mand. Hvad så, alle sammen, og velkommen til endnu en hæsblæsende turvlog. Vi står i Viborg i dag, fordi vi skal spille på Temabar i Viborg. Det bliver en sindssyg uge. Jeg skal spille i dag. Er det onsdag i dag? Jo. Det er fordi folk, de skal bare bede om at feste, når de ikke skal i skole i morgen. Og der er kæreste himmelfartsdag i morgen og alt muligt. Du er kraftedeme i gang med den røde bos der. Ja, for helvede. Men ja, det var fucking sindssygt. Tusind tak for modtagelsen på de tidligere videoer med DJ-vlogs og sådan noget der. I elsker det. Det er jeg fucking glad for. Jeg elsker at lave det for jer. Jeg elsker ud og spille. Husk nu, turen er helt fucking meget i gang. Når I ser den video her, skal jeg ud og spille på karneval, Jelling Festival, Kolding, Tordenskjold, alle mulige fede steder. Det bliver fucking sindssygt. Hele turplanen står her. Så den synes jeg, I skal hoppe ind og hoppe ind og tjekke ud. Den står også på Instagram. Der er flere datoer på, som ikke er tilføjet endnu. Men de kommer. Jeg skal blandt andet spille i Crazy Daisy Haderslev. Den er blevet confirmed. Jeg skal spille i Odder også. En masse lækre steder bliver tilføjet løbende og annonceret. Tivoli skal også spille i alle mulige fede steder. Igen, hold jer opdateret på Instagram. Den står også lige her. Og det bliver en god uge. Glæder mig. Lo, alverne. Lo, alverne. Kæmpe skud. Der er helt poppet dernede. Fred, da vi kom, der var ingen mennesker. Der var sådan noget 20 ud for nu er der ramt fuld hus. Du skal have tid. Kirkstein! Her er den vildeste brandtrap. Jeg har aldrig set så fucking bred en trap før i hele mit liv. Men udover det, kæmpe fedt show, mand. Kæmpe fornøjelse. Der er blevet pakket på ingen tid. Det var fucking sindssygt, det der. Og lidt wholesome moment. Vi havde sgu lige en kammerat, som lige tog fat i mig, efter jeg fandt med at spille, som spurgte, om han kunne være backstage, fordi at, han har set min stream meget, og han havde mistet et familiemedlem til selvmord, desværre. Så tænkte jeg, jeg skulle med backstage, lige en cola, lige høre en gang. Og han var bare til streamen under indsamling og så videre, og havde med på stream i mange år og så videre, så det er bare, bro, that's nice. Og så lige kunne invitere ham backstage på en cola. Det er fandme lækkert. Vi skal videre. Hvad er det næste gang? Det er i morgen. Det hedder Randers Hobro i morgen. Jeg glæder mig. Ruff, ja. Har du også Brasso Martini med til os? Ja, desværre ikke. Så er vi fandme endnu en dag på tur, mand. Vi har Fred med som chauffør, og så har vi drengene bagved, Martin og Lasse. Lasse, han skulle lige joine i dag som ekstra kameramand, fordi han bor i nærheden, og det er godt at lige med. Det er lækkert. Så er vi Martin her, som er ham, der laver de bedste cocktails i Aalborg lige pt. Det står på brug. Hvem var det først? Ja. Anders? Det var Anders først. Begge to 16 plus i dag. Det tror jeg godt, det kunne være stikke lidt af. Jeg tror, det hedder fuld smæk på gymnasiet. Og så Hobro DUV Lysfest. Og der er sådan noget 400, der har trykket på begivenheden på Facebook. Og tag betegning af, at der ikke er nogen unge mennesker på Facebook, så synes jeg, det er ret meget. Lad os se, hvad det kan. Et nyt sted i dag. Vi er Anders. Vi kører lige en rider view også. Der er håndklæder, vi har. Vi har skrevet to på. Et er vådt. Men der er i hvert fald rigeligt af dem. Der er for første gang chips. Kæmpe arrangement. Der er 12 vand og 12 energidrik. Rigeligt med sodavand. Og frem både rød og grøn. Og to poser Matador mix og en helvedes masse lakrids. Er vi klar til en god fest? Ja! Every time they hear this sound, the freaks come out. The freaks. Randers, de kan sgu godt. Godt nok var det 16 plus, men der er også sabme. Knæerne hopper bare. De står bare. Hele aften. De står bare og hopper. Det er fedt. Jeg vil sige, ergonomimodden. Der var sådan en gummimod under der, hvor man står og spiller ved pulten. Og det skulle måtte være godt for lænden sådan et eller andet, når man står op i så mange timer. Men jeg stod som sådan en Playmobil-figur til sidst, fordi den var så klistret, at jeg kunne, ikke kunne hoppe derop. Men det var fedt. Det var lækkert. Vi skal tog bro nu. Det bliver endnu vildere. Let's go. Hvad så, Hobro?
vi er sådan en efter Hobro-bajer her. Det er fandme fint. Det er faktisk mere lækker end normal mokai. Ja, og det var endda varm. Hold kæft, mand. Hobro, det var en kæmpe fornøjelse. Tusind tak, fordi I gad fest. I morgen, der skal vi til Holstebro. Og vi har en lille ekstra ting, vi skal lade ind. Vi skal lige samle nogle boys. Det er fandme svært at gøre med en hånd, det her. Og jeg er helt smadret, bumpet, og jeg ved ikke hvad i dag. Hold kæft, mand, jeg har taget en lur. Det er fordi, jeg lader jo min bil efter sådan en tur der. Og sætter den strøm lige så snart vi kommer hjem, men jeg skal flytte den kl. 11, fordi jeg må ikke holde den længere end 3 timer fra kl. 8 til 11. Så jeg skal allerede op der og hente den og flytte den. Så får man altså ikke lige mere end 5-6 timer samtidig. Jeg tror det er fordi, når man står og DJ'er og hopper og sådan noget der, man sveder fucking meget. Så jeg har det ligesom om, jeg er tømmermænd, men det har jeg jo ikke. Men det er fordi, jeg bare har væskemangel og sådan noget der, så jeg skal nok chokke sådan en vand både før og efter et show. Men i aften bliver godt. Tour manager Fred, han har fået en grill. Han har inviteret boysen over, så den skal lige indvise. Velkommen, ja, velkommen. Der er forsyninger med. Hold da op, flere blanke, flere blanke. Ja, tak. Vi er allerede i gang, han. Hvor er kæft, mand. Der er svin på. Der følges også. Ja, de kommer lige med. Hold kæft, mand. Det er helt... Hvad er i køen, mand? Vi vil lige meddele, at Søgeren er den eneste, der ikke har aflyst med kæresten endnu, fordi at... alle andre, de har sgu sagt nej til damerne i aften, men Søgeren gider ikke være. En anden tur. Vi er med Emil Lange. Nej, har du hørt den nye Emil Lange? Kæft, det er et nummer, hva'? Hvis man... Hui! Så siger jeg det ved det. Okay. Kan du allerede teksten? Jeg må lige med lange. Det er fandme fedt. Vi har også fået Jokke med på tur. De andre drenge, de kører 3 gutter i Kaspers Passat. Og så mødes vi dernede. Det bliver kæmpe i aften, men vi har sgu hele 4 mand ekstra med i aften. Så den skal bare have. Vi har halvdelen af klubben med, basically. Halvdelen af Holstebros indbyggertal. Vi er ankommet til East End, og vi har for første gang på hele turen fået Pepsi Max på dåse. Vi plejer at lave et backstage review, og vi er kommet ned til et meget stort lokal, hvilket er ret fedt. Og jeg spotter faktisk lige her på musemotten. En Team Easy on musemotte, bare med de ansatte. Der er så god stemning. Der er god stemning, men det bedste ved Holstebro, ikke, det er nok deres plakatdesign. Og jeg kan sige det for, der er nogen, der er bedre ved end andre. Vi kan kigge rundt, vi kan se. De er faktisk, da vi starter godt ud, der er noget Kongsted, Tessa, Casey. Der er nogle af dem, de er lidt gamle. Der er nogen, der har lige været i WordArt, der lige kommet ind hurtigt her på Gudtræk. Han er fri bare helt anden. Jeg ved ikke helt, men ja, okay. Vi har det første der. DJ Dick Big Bros, live på Diskotek East End. Kød alarm! Jeg kan ikke synes, om han spiller begge aften, eller om det er, fordi han spiller til over midnat. Virkelig lang dag, virkelig lang. Virkelig lang spillejob. Lad min, nu vil jeg sige. Lamins plakater, den er lidt... Nej, de har været i gang i fokus. De er lige blevet stretched lidt. Han er lige blevet stretched lidt. Ja, det synes jeg også, det er lidt sødt. Og det er sådan... GMG, jo, de er også blevet squished, mand. Det er for bredt et bane til at være på en A4-ark. Men, altså, perlen af den her samling, ikke? Det må være hugger. Der er en molotov fra CS 1.6. Og det lykkedes mig, at man kan ikke rigtig læse... Men jeg tror ikke, der har været nok farve i printeren. Jeg tror, det er derfor. Nej. Den stopper lidt med at gryde ud heroppe i toppen. Og hvis du er med, hvis deres website, den skulle læse, så skal du lige ned. Så håber du, at det er okay. Okay, er grafisk design er min passion. Holstebro skal have en fucking fest! Tak for i aften, Holstebro. Hold kæft, hvor var I dejlige. Jeg elsker at spille for jer, Holstebro. I er så fantastisk hver gang. Jeg kunne ikke have sagt det bedre selv. Bare han ikke kan stoppe på bagsædet for jer hjem. Namme. Fornøjelse, mand. Tusind tak, fordi I så med. Hej.